Anbragt, jeg har ikke valgt at være her. Jeg er blevet tvunget til det. Altså, de gider fandme ikke. Vi snakker om naturen. Det er et actionkamera. Hold din kæft. I en havkajak, altså. Det vildeste, jeg nogensinde lavede en havkajak, det var 180, og det var der, mens vi surfede. Kan du ikke lige gøre det nu? Nej, der skulle ikke nogen bølger at surfe i, vel? Ja, det er lidt. Hvad siger du til at være ude i dag? Er det ikke super lækker? Altså, vandet er jo helt fladt, så det er jo helt vildt lækkert. Har vi lært noget i dag? Eller har vi lært noget fra os i dag? Altså, vi kører meget sådan laissez-faire lærestil i dag med, at man selv skal prøve det af og sådan noget, så... Jeg tror ligesom det hænger ved. Okay, cool. Altså, det er også meget pædagogisk, ja. Og jeg tror måske også, de lærer lidt af det. Ja. Det må vi håbe. Tommelfingerringen på tysk, Lars. Hvad er det? Ja, Daumenregel. Also, das passt natürlich nicht so gut zum Kajak, weil da machen wir nicht so gefährliche Sachen. Aber wenn wir wilde Sachen machen, Action-Sachen, sowas wie Mountainbike, dann haben wir die Daumenregel. Und die sagt, wenn du so angespannt bist, dass man nicht mal einen... Dann lass es sein. Fantastisk. Er det sådan en regel, vi altid plejer at bruge? Ja. Nice. Da kommt der Søb med dem Der Søb. direkt in den Arsch rein. Jeg kunne godt tænke mig at sige, at jeg er rigtig glad for, at vi har fået nogle flere på holdet. Og jeg føler virkelig, at de deler samme passion for naturen som os halvårs. Jeg synes næsten lige, vi skal prøve en gang at filme rundt. Vi sidder jo et ganske smukt sted lige nu, om man så må sige. Det er helt fantastisk. Det er helt fantastisk. Men er det noget, vi gør hver dag, det her? Det er som adventure. Der sover vi i kajak. Cool. Så ja, det er noget, vi gør dag og nat faktisk. Mest om natten. Fedt. Tak skal du have, Kasper. Det var for lige en forkert hånd. Altså, så... Hej Johan! Ja? Kom du lige, mand. Jeg kom lige flyvende baglands. Lige præcis. Er der noget, du har lyst til at sige til vores nye 12-ugers? Jeg vil bare sige, hey, jeg er rigtig glad for, at I kommer, så vi er lidt flere. Det har været lidt få før. Det er rigtig lækkert. Jeg er også ret glad for, at der er nogen, der er så friske som I er. Det er meget rart, at I ikke alle sammen bare, jeg kan sige, knækker sammen med det samme, så snart vi skal ud i vandet og lege og sådan nogle ting. Så det er jeg rigtig glad for. Hej Nanda! Hej! Hvad så? Er der noget, du kunne tænke dig at sige til de nye 12-ugers? Det bliver skide fedt det her, når vi er ude og ro kajak lige nu, og vi er mega nice. Helt sikkert. Er du med til festen i aften? Nej, desværre. Jeg skal have en grej til Venture Race på mandag. Ja, sådan, mand. Ej, det skal du ikke. Du var lige ved at komme ekstra der, mand. Men det er nice. Nå. Hej, Asbjørn. Hej. Velkommen til Adventure. Nå, ja. Her sejler vi dagen lang. Nyder havet, naturen. På den naturlige måde. På den naturlige måde. Nu har jeg lige taget det sygeste isklatre. Fucking pass. Prøv at tjekke, hvor langt der er ned. Det er pænt sygt. Er det magt til økserne, mand? Fuck, hvor er det fedt. Ja!